I denne her video her, der vil jeg anmelde de her nye strikkepinde, som jeg har prøvet at strikke på. Og grunden til, at jeg har overhovedet fundet dem og prøvet dem, det var fordi, at Merete fra De Løse Ender, hun nævnte dem. Og så spurgte jeg min strikkedame Jette, om hun kendte dem. Det gjorde hun ikke, men hendes veninde har byttet alle sine strikkepinde ud til de her strikkepinde her for Prym, efter hun har prøvet dem, fordi det har vist sig, at det har været rigtig godt for hende. Hun har sådan noget karpeltunnelsyndrom i håndledene. Det har jeg ikke. Men jeg strikker rigtig meget, så derfor så er jeg altid på udkig efter en strikkepind, der er ekstra god og kan noget mere. Og nu har jeg strikket på den i godt små 3 uger. Og så vil jeg fortælle lidt om den. Jeg vil også lige vise, hvordan den er at strikke på og strikke med. Strikkepinden, den er for Prym, og den tykkelse, jeg har valgt at prøve af, det er en pind 4. Og det særlige ved den her strikkepind, det er jo, at den har den her lille bue her ude i spidsen. Og så er den sådan lidt trekantet og lidt rundt samtidig. Det jeg så aller bedst kan lide, det er det her. Det er wiren. Prøv lige at se, hvad man kan med den. Nu vil jeg lige vise her, når jeg strikker Magic Loop med den. Sådan der. Jeg har prøvet at strikke forskellige ting. Jeg har prøvet at strikke rib. Jeg har prøvet at strikke patentstrik og glatstrik, og jeg har strikket i forskellige typer garner. Det første, jeg strikkede, det var ribstrik, og der tænkte jeg, det var godt nok en knoldestrikkepind at strikke med. Og ikke helt fantastisk. Jeg synes, det var irriterende ligesom at skulle ind og have fat i vrang her med den. Men så det næste, jeg strikkede, det var patentstrik, hvor jeg strikkede i silkemohair, og så ja, med pinden her. Der synes jeg så faktisk, at den var sindssygt god, og der prøvede jeg både patentret og patentvang. Og her ved den her bluse her, der har jeg strikket ærmerne i glatstrik på den. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg har også strikket en hel bluse med dem, altså en børnebluse i, i ret riller, altså ene ret strik. Super glad for, der sluttede jeg af med nogle ribærmer igen, eller ribben i ærmerne efter at have strikket ribben i halsen med dem. Og ribben på kroppen, der var jeg stadigvæk lidt træls, det var en op fra ned. Og da jeg så nåede til, til ærmerne og skulle strikke rib, altså så har jeg strikket 4 ribber i alt, så blev jeg faktisk meget bedre venner med den. Så jeg vil også sige, det er måske en pind, der lige skal have lidt tid, inden at man bliver super glad for den. Men der var det virkelig, virkelig, var jeg tænkte, jubi! Det er nu her, hvor jeg bruger den til Magic Loop, fordi at den er simpelthen så fleksibel, at selvom det her det ikke er en lang wire, det kan I se, den er ikke super lang, den bøjer lige her, så kunne jeg alligevel sagtens strikke Magic Loop med den, uden nogen problemer. Så det synes jeg var mega fedt. Jeg kan rigtig godt lide, at wiren er så lille, det betyder også, når jeg pakker den sammen, så fylder den ikke ret meget i mit pindeetui. Det skulle være en ergonomisk pind. Den er meget letvækst, den vejer ingenting. Man prikker i hvert fald ikke hul på fingeren. Om den er ergonomisk i forhold til hænder, det kan jeg jo på ingen måde love. For i og med, at jeg ikke selv har problemer med ømme hænder og ømme håndled som sådan, en gang imellem bliver jeg lidt øm. Jeg siger, der ikke bløder dem der, men det var jeg måske heller ikke alligevel, fordi det er bare et stykke børnestrik, jeg strikker. Jeg har ikke siddet strikket igennem, som jeg har strikket hele dagen med dem. Det har jeg ikke prøvet med. Jeg har prøvet at strikke nogle timer, og det er rigtig fint. De skriver på deres hjemmeside, at det er en ergonomisk pind, der beskytter hænder og håndled og skuldre og albuer. Alt det der. Men det kræver selvfølgelig også, at man har en ordentlig siddestilling, når man arbejder, for ellers så kan pinden være nok så god, så beskytter den stadigvæk ingenting. Så derfor så linker jeg lige til min træningsvideo her, hvor du kan træne din krop, så du ikke bliver stiv i kroppen af at sidde og strikke. Og når du sidder og strikker, så er det jo vigtigt, at du sidder med ret ryg, og at dit albueled, det aldrig bøjer mere end 90 grader. Så vi siger, at det skal altså bare være i sådan en vinkel her, altså en 90 graders vinkel, ikke mere, fordi så bøjer du op, og så lukker du af for blodtilførelsen. Det er faktisk bedre at sidde og strikke med sit striktøj sådan lidt nede i skødet. Skuldrene går tilbage, slap af i skuldrene, ret ryg og alt det der, som du godt ved. Nå, når det så er sagt, så har jeg jo min strikkedame Jette, hvis bedste veninde, der jo har problemer med håndledene, hun sværger til dem.
Så det var altså i hvert fald en, jeg har hørt om fra en, jeg kender rigtig godt. Og det er en, hun kender rigtig godt. Så det er ikke noget, hun har hørt fra en, der har hørt fra en, der har hørt fra en. Jeg synes, de er super gode. Og Merete har også sagt fra De Lyse Ender, at hun faktisk også synes, de er rigtig gode. Om jeg bytter alle mine pinde ud med? Nej, slet ikke. Lige nu her, der har jeg bare lige købt min pind 4, for det var lige det, jeg manglede. Og ja, jeg kunne måske godt tænke mig at prøve dem af i de helt tykke pinde, fordi de er så lette. Fordi at det, der er problemet med, når man strikker på de helt tykke pinde, det er jo ikke kun det der med, at ens greb, men det er også det der med, at det vejer mere, og at det tunge, man strikker, det også bliver tungere, så behøver strikpindene heller ikke nødvendigvis at blive tungere. Så det er det, jeg tænker. De får altså stor tommel op her fra mig. 5 ud af 5 stjerner kan de få. Jeg synes, de er super gode. Det har Prym gjort rigtig godt.